Hvad fanden nu det her? Det er fra Røde Korsherren! Det er en invitation til en 2-dages cruise til Færøerne! Velkommen alle sammen til 2-dages cruise til Færøerne, sponsoreret af Røde Kors. Inden I træder ombord, skal I lige vise jeres CPR-nummer til vagterne. Ellers så bliver I alle sammen bortadopteret. Jeg skal fandme ikke blive bortadopteret. CPR-nummer, tak. Hey dig der, skrid med dig. Jeg kan se, du har godt hjemmelavet jysk porno på dig. Og hvordan ved du det? Vi tillader ikke jysk porno her på skibet. Det er kun på Oslo-færgen, det er tilladt. Joey, hvad fanden er du gang i? Vi er ikke ude på at give dig skuldmassage. Du skal bare følge med for helvede. Jeg kom for at se porno, og jeg går ikke for at se porno. Hallo, lad ham lige være. Hey, Yugi. Hvad fanden laver du her, Joey? Tror du virkelig, jeg gik ombord på færgen uden at tage jysk porno med?